Velkommen til Friluftguiden. I dag skal vi snakke om, hvordan man holder sine ting tørt. Der er mange måder at holde sine ting tørt med at købe de her dyre drybags. Men jeg synes selv, jeg har fundet et ganske udmærket alternativ. Selvfølgelig kan jeg dele mening omkring det, fordi at den er selvfølgelig ikke lige så holdbar som drybaggen er. Men den holder vandet ude, hvis det bare skal ligge i en taske. Jeg vil stadigvæk råde dig til, hvis det er, du har dyre udstyr, eller du har din telefon med, eller sådan noget, så køb en drybag til det. Men i det her tilfælde, der tænker jeg på, hvis du har noget tøj, du gerne vil have fortsat tørt i løbet af en kanotur, eller bare for at undgå regnvejret. Selvfølgelig et regnslæt er en fantastisk ting, og regntøj er selvfølgelig uundgåeligt som altid. Men i tilfælde, at du simpelthen har bomuld liggende i, og du er simpelthen ude på kanonen, og du er bange for, hvis du tipper i vandet, at tingene bliver våde, så vil jeg råde dig til, at du køber de her lynlåsposer, som du garanteret husker fra dengang, du gik i folkeskole, eller nu når du går i folkeskole fra din madpakke af. De er også ganske udmærket til at holde ting tørre. De kan fås i alle størrelser. Det er sådan nogle her. Du kan se, nu har jeg en tændske den her. De kan fås i større og mindre størrelse. Du kan få dem helt op til en t-shirt størrelse, som jeg har her. Det er en t-shirt bag. Sådan. I hvert fald, det er ganske udmærket til at holde alt du har tørt. Det her bog. Alt du har tørt. De er også dejligt nemme til, at du simpelthen kan lægge hele sit tøj ind i dem. Jeg bruger nogle gange det, at jeg putter shorts og en t-shirt ind på underbukser. Og så er det bare ud med det, ind med det gamle. Det er altid rart i tilfælde af regnvejr og sådan nogle ting, at du skal til at stå og lede efter, du skal stå og hive forskellige poser ud. Du bare trækker et helt nyt sæt ud, så det går du helt vådt sætte ind under. Ind igen, eller du hænger det op, hvis det er på tørvejr igen, ja. Og så er du faktisk klar til at vandre videre, eller hoppe i kanonen igen og sejle. Det er en fantastisk ting. I kan sætte den til, eller ikke lade være. Men knæk og bræk det ud.